Hvordan påvirker den her situation i Irak dig? Jamen, det er en sørgelig situation, det der sker nu. Netop fordi, at hele den her situation med, at man har formået at overtage Iraks næststørste by på ingen tid, det er bekymrende. Også fordi, jeg har familie i Irak, så jeg har dem altid på nethinden. Og ja, det er en sørgelig situation. Er det noget, du går og tænker på her i hverdagen? Selvfølgelig er det det. Jeg har dem altid. Altså jeg har jo kontakt med dem, og det gør mig ked af det der sker. Man føler sig hjælpeløs. Også fordi man sidder her, hvor man hele tiden er i, kan man sige, en sikker zone, hvor de altid er i farezonen. Så ja, det er bekymrende. Du har blandt andet en moster i Bagdad, hvor vi også hører, at den her militante gruppe kan være på vej til. Hvad frygter du, der vil ske? Jamen, at der vil ske hende noget, men jeg frygter også for, at der vil ske hele situationen i Bagdad. Det er jo Iraks hovedstad, så det er jo her, man burde kunne nedkæmpe de her jihadister. Så jeg frygter for hendes liv, jeg frygter for andres liv. Selvfølgelig gør jeg det. Og hvad siger de til dig, når du taler med din familie dernede? Jamen, de er bange. De er bange for bare at gå ud af deres eget hus, kan man sige. Noget, man ikke burde være bange for. De er bange for at simpelthen køre i biler, fordi man ved jo aldrig med de her bilbomber, hvad der kan ske. Så der er ikke sikkerhed. De er bange for deres liv, og jeg er selvfølgelig også bange for, at der sker dem noget.